Hvad så, fuck it? I dag spiller jeg fandme noget GTA. Vi fyrer Stunt Races i dag. Jeg fik ikke tur på start der. Ham der, hvad laver ham der, mand? Han har bare stillet med det hele, ham der. Han var da fed. Nej. Vi skubber ham ud over, jeg går med bak. Jeg ligger på 3. pladsen, det er meget godt. Hvad laver ham der? Han prøver at skubbe ud over. Jeg ligger fucking på 2. pladsen. Fuck, jeg er egentlig vild til det. Der er lige bag mig. Jeg er faktisk lidt bange. Fuck. Fuck. På 3. pladsen også. Prøv at skubbe ham over, hvis der. Jeg håber, jeg når ind i de to der, så jeg gider ikke lave noget stunt. Ej, jeg tror, jeg skulle komme på 3. Jeg tror. Nej! Jeg gled rundt. Fuck! Og der ligger nogen lige bag ved mig. Det er ikke særlig godt, det her. Jeg er faktisk lidt bange nu. Fuck! Fuck! Shit, det var sygt, det der. Nej, det er løgn. Nej, det er løgn. Jeg kommer på en lorteplads nu. På grund af den der fede nar. Fuck, det gik sgu ikke så godt. Det var kun fordi ham der lige kørte ind i min bagende der, så jeg lige fløj ind det der. Det kan kun blive bedre end sidste runde, det her. Jeg tager den her bil, den her runde, den anden, der var lort. Så er jeg fandme klar igen. Jeg håber, jeg får ture på starten den her runde. Og jeg starter en dag forrest. Det er faktisk skide godt, det her. Så jeg får tur på start. Ja tak, det gjorde vi sgu. Nå, hvis han havde skubber mig rundt nu, men jeg går. Fuck ham, mand. Hvad laver ham der, mand? Jeg har lige sagt, det kan godt blive bedre end sidste runde, mand. Nej, det er løgn. Det er kraftet med løgn. Det er en fed runde, der lige nu ligger og bare og leger lidt. Fedt nok. Oh shit, man. Okay, nu kan jeg godt se, nu kommer jeg lidt fremad igen. Nu ligger jeg på 4. pladsen. Så. Og det var noget lige for start. Det er altid, når man starter forrest, så bliver man altid skubbet rundt. Fuck. Det var noget, jeg blev skubbet med. Jeg ligger slet ikke på 4. Det gør nok. Jeg begynder at komme lidt tættere på dem nu, synes jeg. Det er skide godt, det her. Men målet ligger også lige derhen, når jeg kommer op på 4. Jeg når ikke ind hen. Nu røg den en ud over. Yes! 3. pladsen nu. Fuck, hvor godt. Så drifter vi her. Nå, nu fik jeg ikke lige det skørt. Men det gik godt den her runde her, synes jeg. Lige i starten, dengang jeg startede forrest, der blev godt nok skubbet lidt rundt og sådan noget. Så kom ham der fucking fæng, og så skubbede mig ud. Hvor jeg lige var kommet op og køre og sådan noget. Og sådan lidt nærmere. Men jeg skal fandme have en revanche nu. Nu skal jeg fandme vinde det lort her. Vi tager en X80 igen. Fordi den er fucking vild. Så tager vi lige en 1. plads her. Håber jeg i hvert fald. Og fik den der tur på start. Ej, hvor skal han der også godt lade, mand? Han skal bare skubbes rundt. Ej, det er noget. Og det var faktisk dejligt, at han lige skulle have lidt over. Anden pladsen. Kom nu. Måske kan jeg godt få den første. Første. Nej. Nej. Jeg laver ham der, mand. Fuck, han er mongol, ham der. Fuck, jeg lyst til at gøre. Anden allerede på C. Fuck. Jeg kan ikke lide det. Røg han ud over? Ja, tak. Nej, det er ikke. Okay, det her. Ej, hvor er det nederen, mand. Fuck, det er nederen. Ej, det er nederen, mand. Jeg ramte midt. Håber det, jeg kommer op først i den her runde, men det er ikke sikkert. Ikke når de bliver ved med at skubbe ud over, hver gang jeg ligger på førstepladsen. Og det går altid galt. Hvor er det tæt på mig.
Kom nu. Fuck, jeg håber, jeg får ham der. Banen er snart færdig. Og jeg håber, jeg kommer først. Den er lige derhen, målet. Yes. Det er sådan der. Sådan skal I bare gøre det, hver gang I spiller et race. Sådan skal det gøres. Tak fordi I så med. Håber I kunne lide den. Vi ses i min næste video. Ses.